Det er ingen sag at trykke på speederen og ødsle med brændstoffet, bare chefen betaler. Men i fremtiden kan en god chauffør skelnes fra en dårlig på brændstoffet. Vi tog med en af Post Danmarks superchauffører kl. 4 i morges. Utallige liter forstøvet diesel bliver hvert år pumpet ind i motoren på Allan Hansens lastvogn. Men han bruger ikke nær så meget diesel som andre chauffører. Jeg ligger på 27,2 liter per 100 km i øjeblikket. Allan Hansen var nemlig med, da alle chaufførerne fra postcentret i Ringsted fik installeret elektroniske forbrugsmålere i lastvognene og blev sendt på kursus i køreteknik. Man skulle helst undgå tomgangskørsel, fik vi at vide, fordi tomgangskørsel det er dyrt. Så er det bedre at lade den løbe i gear. Men brændstofmålingerne blev mødt med modvilje i starten. Folk de troede, at det var for, at de skulle kontrollere og sådan noget igen. Men altså, det var mere for at se, har vi så fundet ud af senere, for at se, hvor meget diesel vi brugte, og hvor meget vi egentlig kunne spare. Stemningen vendte først, da økonomikørsel blev gjort til en sport. Der blev koblet noget konkurrence på, for at se, hvem der kørte mest energirigtigt. Fordi vi nu kan måle alle vores, både hvor meget tomgang vi havde, og hvor meget vi kørte i friløb i gear, og de kunne måle en masse ting med det der nye udstyr, vi fik i bilerne. Men med til konkurrencen hører, at alle kan kigge hinanden i kortene her på chaufførernes fælles tavle. Den enkelte chauffør kan gå ind og se sit eget forbrug og sin egen køreteknik. Og han kan se, hvordan han, når måneden er gået, kan han se, hvordan han ligger placeret på listen. Og det skaber selvfølgelig en enorm intern konkurrence. Hvis resultaterne for Ringsted bliver omsat til hele Post Danmark, kan etaten spare flere millioner kroner om året og 1.500 ton CO2 forurening. Førhen har jeg måske kørt 3 km på literen, hvor jeg faktisk er helt op på 4 nu. Og måske bliver energimålingerne fremtidens form for pisk og gulerod. Selve konkurrencen og selve opfølgningen går ind og bearbejder chaufførernes holdning. Og de tager et ansvar for virksomheden, og de tager et ansvar for miljøet. Og skaber en faglig stolthed i at kunne håndtere materialet optimalt. Men det kræver sin sportsmand at være med. Konkurrencen om et gavekort er slut, men dieselforbruget kommer stadig på magnetkort. For nogens vedkommende går det nok hen og bliver ligegyldigt igen, og så kører de som de plejer og skynder sig. Og problemet er, at man henter bare ikke særlig meget tid ved at køre stærkere. En bølge af